først, når man skal lave storbrød, så tager man noget vand. Det har vi lige her. Og smuldrer lidt gær ned i. Og så begynder man ellers bare at få smel i sådan lidt for lidt. Og så når man har en fast dej, så begynder man at tage ned og æde den. Goddag. Tak. Skal du ud af jakken? Hej, goddag. Dags. Goddag. Ja. Det er så vores weekendhytte. Vi skal ned og slå det her til at løbe så hurtigt som muligt. Vi skal prøve at slå rekorden, som er på 10 minutter. Ja, vi har prøvet det her før. Hiv din lømmel. Vi begynder nu. Så stikker vi den lige hen ad vejen. Specielt nu, hvis vi lige... Så... Hvad er det her? Det er et hjørne. Det var ikke et hjørne. Du skal have fat i det nederste, sådan her. Hvilken en tager du først? Den inderste, eller den yderste? Fucking hell! Vi har et problem. Vi er tæt for at løses, ikke? Giv mig lige sådan en bavian der. Ikke den næsten har slået den meget kort. 9 minutter og 20 sekunder. Hyggeligt sted. Ja, hvis vi sætter jer her foran pejsen. Så... Ja, skal vi få gang i det her bål? Det kunne være, at vi lige skulle krydse nogle ting her sammen. Det kan godt være, at... Det kunne være, vi er til lige... Spillet ikke er åben her. Jeg tror lige, vi finder til at stoppe det. Oh, er du blåspejler? Nej, jeg er FDF'er. Hvad er forskellen? Vi går lidt mere op i regionen, end andre spejlere gør. Det er ikke en kristen skole, du går på, eller hvordan? Nej, det er ganske normalt dansk gymnasium. Anser folk der som at være en kristen på den måde, med at de måske kigger under lidt på dig? Nej, altså hvis man kommer op og snakker om at om kristendom og sådan noget, så jeg kender jeg ærligt, at jeg er kristen. Favoritme i kampen, du bøger på toppen og fatser din makker i arme. Sammen vi synger og bukker og gynger og trækker succesen i land. Chubang! Kan jeg ikke prøve at lave snobrød? Det har I vel? Jo, men det var mange, mange år siden. Nu snakker vi sådan lidt om tro og sådan noget, og du er kristen og sådan noget. Ja. Hvordan har du det med UFO'er? Altså, jeg har ikke rigtig taget stilling til, om jeg tror på det. Men jeg tror da på, at der kan være liv på en anden planet. Jeg har jo ellers lige set en UFO, jo. Ja, hvorhen? Ja, så jeg fløj hjem fra New York. Det var noget lys, som kom fra, altså ligesom sådan en kegle, ikke? Ja. Som spredte sig ned. Ligesom og jeg prøvede at kigge op for at se, hvor det kom fra, men det var for højt op. Jeg kunne ikke rigtig se noget. Men det var i hvert fald stået helt vildt flimrende lys, ligesom det var nede under vand eller sådan noget, ikke? Ja. Og så kom det vildt tæt på, og så blev det meget stærkt nogle steder. Og så begyndte flyet at sådan ryste lidt. Men nu når jeg har oplevet det, så vil jeg da sige, at... Kan du tro på? Ja, jeg vil bare sige, at der er i hvert fald andet derude, end som så. Hvis det nu viser sig, at der rent faktisk er liv andre steder i universet eller sådan noget der. Ja. Hvad så med Gud? Han er der jo bare som et eller andet, man kan tro på og lægge sine bekymringer over på. Sådan, det er sådan du bruger jeg ham. Ja, hvis jeg er bekymret for noget, eller nervøs, eller et eller andet, hvis jeg skal til køreprøve eller sådan noget, så sådan, snakker jeg med ham for at blive tryg. Men, så jeg må da sige, at jeg tror, jeg har vundet du den konkurrence her. Jeg tror faktisk, du er den ældre venner, hvis jeg skal være helt færdig. Men som brødre, vi deler jo. Så okay. Tag for jer rette med, drenge. Jeg synes i hvert fald, det har været rigtig spændende at møde. Det er jo enestående oplevelse, kan man sige. Det er der ikke mange, der får lov til. Vi takker selv. Ja, jeg håber, I har synes, det har været sjovt. Spider for en dag, er det sådan, man siger? Eller FDF for en dag? FDF for en dag, ja. Okay. En gang spider, altid spider, ikke? Fint fyr næste, ja. Flink og fedt, ja. Yeah.